Hej folkens, og velkommen. I dag skal vi snakke om rørfluesystemer. Rørfluesystemer sådan helt generelt er jo lidt af en jungle. Der er rigtig meget forskelligt derude. I den her video har jeg tænkt mig at fortælle jer en hel masse om de tre største rørfluesystemer. Nemlig om Frodin, Pro Sportfisher og Futurefly. Det her rørflue-node er jo en lille smule en jungle, og det kan jeg godt forstå, for der er virkelig meget forskelligt, og der er virkelig mange forskellige størrelser og dimser og dinginoter derude til det her rørflue-node. Sådan helt overordnet set, så vil jeg her lige fortælle en lille smule om diametre, fortælle en lille smule om dimser og fortælle en lille smule om, hvad der adskiller de her tre fra hinanden. For at starte et sted, så kan vi starte med Frodin-systemet. Frodin-systemet er overordnet set noget, som er lavet af Michael Frodin, og var oprindeligt også det første af de her rørfluesystemer på markedet. Det er et rigtig omfattende system, som har rigtig mange ting. Det primære, man skal være klar over i forhold til Frodin, det er, at han laver rigtig mange ting i tungsten. Tungsten er det her materiale, som har en højere massefylde end messing, og derfor noget, som synker rigtig hurtigt. Derudover så er hans rør delt ind i fire forskellige størrelser. Han har det mindste rør, som er det, alle dimserne passer på. Det er 1,5 mm i diameter. Så har han en 2 mm, som det her 1,5 mm passer ind i. Så har han 2,7, og så har han endelig en 3. Og alle de her forskellige størrelser, X, small, small, medium og large, sådan er det. De passer ind i hinanden, sådan et trin op passer ind i et andet rør. Det er en fordel i forhold til hans system. Men det allermest centrale her er at vide, han har rigtig mange rigtig fede farver. Han har rigtig mange meget unikke ting i hans rørfluesystem. Men det rør, man binder på, det rør, man sætter sine coneheads, det rør, man sætter alle sådan nogle forskellige ting i, det er 1,5 mm, og det betyder, at hullet i alle hans dimser, coneheads og sådan noget, er 1,5 mm. Og det er centralt, fordi det betyder, at de eneste ting, som det her passer på, er på Frodins eget rørfluesystem. Så hvis man køber et Frodin conehead, kan man ikke sætte det på et Pro, og man kan ikke sætte det på et Futurefly. Man skal have hans eget inderrør. Og det er sådan i korte tal, så hvad skal man sige, sådan kort opridset, det som adskiller Frodin. Den næste i rækken er Futurefly. Og vi tager dem her sådan, hvad skal man sige, i forhold til diameter på hullet i dimserne. Og Futurefly har valgt at basere hele deres rørfluesystem på nogle rør, som er 1,8 mm. Det vil sige, at hullet i alt Futurefly er 1,8 mm. Og det vil sige, at man kan godt sætte en Futurefly dims på en Frodin, men man kan ikke sætte en Frodin på en Futurefly. Deres rør er en lille smule sådan stivere i det, i hvert fald dem af dem, jeg har valgt at have. Og det synes jeg er rigtig rart, fordi så er de en lille smule mere robuste. Så Futurefly har faktisk nok af de her tre forskellige systemer, af dem, der har det største forskellige udvalg. De har en helt utrolig stor mængde af coneheads, af disks, og de har også et meget stort udvalg i både messing og i tungsten, sådan så at man virkelig kan vælge og præcis bygge og sætte sammen, præcis så man får den flue, der har den vægt, man gerne vil have, for at kunne komme ned, eller for at fiske lidt højere i vandet. Futurefly er meget kendt for deres conehats, de er utrolig kendt for deres beads, altså sådan nogle, også kendt som sådan nogle rørfluekugler, til at sætte på, som virkelig giver en god effekt på fluerne. Meget kendt fra sådan nogle fluer som for eksempel Plug Francis eller Munkeren. Futureflys rørfluesystem har en inderdiameter på 1,8 mm, det vil sige, at man kan godt sætte en Futurefly på en Frodin, men ikke en Frodin på en Futurefly. Godt. Det var lige sådan helt kort opridset, det som adskiller Futurefly. Så tager vi det sidste her i programmet. Futurefly har også 3 mm rør, de 3 mm, og der passer 1,8 mm ind i, sådan så at man kan sætte det sammen, så hvis man har lyst til at have et større yderrør, så kan man sætte det sammen med 3 mm rør. Nu går vi over til Pro Sportfisher. Og Pro Sportfisher kommer til sidst, ikke fordi det ikke er det vigtigste, for Pro laver nogle virkelig gode ting, men simpelthen fordi, at hullet i Pro Sportfisher er det største af dem her. Pro's Classic Tube, som er det, som er basen for hele Pro's rørfluesystem, har en diameter på 2,2 mm. Og det betyder sådan set,
at man kan sætte Pro dæmser på alle andre rørfluesystemer, men man kan ikke købe Pro standard rør, det der hedder Classic 2,2 mm, og så sætte hverken Futurefly eller hvad det hedder Frodin dæmser på. Og det betyder selvfølgelig noget. Det betyder en hel masse ting i forhold til, hvordan og hvorledes man sætter det her sammen. Det, som Pro er særlig kendt for, er for det første at have en utrolig høj finish. De her forskellige, hvad skal man sige, dimser og dingenoter, som Pro har, beads og cones og disk og alle sådan nogle ting, er det, jeg har set her, som har den bedste finish, og som er malet flest gange, så det er også det, der holder finishen i længst tid, hvilket jeg synes er rigtig, rigtig fedt. Derudover så er Pro-systemet meget, meget kendt for at have sådan nogle flexi-beads i særligt 5,2 mm, som jeg har fisket utrolig meget med på nogle af de fluer, jeg har fanget aller flest laks og havret på, nemlig Astrid, Tilda og Horsokken. Derudover har Pro også nogle unikke ting, som sådan nogle drop weights og sådan nogle ting. Så på alle de her tre forskellige rørfluesystemer har de alle sammen nogle forskellige vægte, nogle forskellige udformninger på cones og disk, som er unikke. Det som bare er, det er, at man skal være meget opmærksom på diameteren, som er i dimserne. Og jeg gentager lige den sidste gang. Frodin, der er hullet i alle cones, alle disks og alle vægte, det er 1,5 mm. Futurefly, der er hullet i deres dimser og dingenoter, 1,8 mm. Og Pro, der er hullet i deres 2,2 mm. Så de her ting er jo selvfølgelig nogle forskellige folk, som har designet dem, og det virker meget tydeligt til, at de helt bevidst har lagt en strategi om, at de vil have noget, som kun er deres og helt unikt for dem, og derfor så har de ikke bare, hvad skal man sige, standardiseret det her. Og det kan jo godt irritere mig rigtig meget, for jeg gad jo godt, at det hele bare passede på en eller anden størrelse, og så var det nemt og overskueligt, og så kunne man sådan set bare binde løs og købe i vildskab lige præcis det, man gerne ville have. Men sådan fungerer verden desværre ikke. Det er lidt ligesom med mobiloplader. Det kan folk heller ikke finde ud af. Altså det irriterer mig, og det er ærgerligt, men sådan er det. Det, man kan sige sådan helt overordnet set, det er, at jo lavere diameter, der er på det her rør, jo mindre fluer kan man lave. Så Frodins system, fordi det kun har 1,5 mm, og Frodin har de aller mindste dimser, så er Frodin meget, meget velegnet til at lave de helt små fluer, fordi man kan lave dem utroligt let og utroligt elegant. Futurefly er til dels også rigtig, rigtig fint til det her, og fungerer også ganske, ganske udmærket til det her. Pro er en lille smule, fordi hvis man binder på rent Pro-systemet, altså den her 2,2 mm, så får man en relativt sådan kraftig flue allerede fra start af. Og derfor er det lidt svært at binde de aller mindste fluer på Pro-systemet. Men fordi Pro-dimserne har et 2,2 mm hul i sig, så kan man snyde lidt, og så kan man faktisk tage nogle af Pro-dimserne og putte på nogle af de andre rør. Men det følger der mere om senere.